der kommer sådan en fed russer. Nice. Russia! Okay, hvordan er siden, Jo. Okay, hvordan er siden, der er sådan... Hvem flasher? Oh, will you hear with me? Hvad, Nico? Skal vi tige stille, eller hvad, Nico? Hvad for Den anden vej ud her. Er du klar? Åh, der er to! Du bliver bare der, Marker. Jamen, jeg står bare stjert op i røghullet, så det er helt fint. Det gør du bare. Der sidder inde i den der... Ved du hvad? Fuck dig. Oh no! Jeg drømmer her. Hej, Olli. Vi kan ikke gå forbi hinanden. Du tager kraftigt med en gave. Er der nogen, der kan droppe? Nej. Nej, det er vi alle sammen købt. Fucking, hvad hedder det? Nej! Nej, jeg kom til autospam! Nej! Det gjorde du ikke. Jo, det er det. Det kan jeg godt love dig på, det gjorde du. Nej, hør. Anders, når jeg klikker en gang på min... Når jeg klikker en gang på min mus, klikker min mus 3 gange. Ja, det er jo fordi, du har trykket på højre klik, når du har en klokke i hånden. Fuck, man! Na, og de snakker Abandon match, ja fandme, ja. Ja, hvad? Om vi vil abandon match. Ja, tak. Hvad fuck er der sket med din mus, bro? Jamen, det er Anders. Nu var der kun én inde, bro. Og så var det de der videoer der med dem der, som der arbejdede sygt hårdt for at købe der sådan en laptop, og så gav de bare ikke have den, you know? Føles. Og helvede! Nej, men Du er jeg ikke med så dig, en mand. kæreste engang købe en computer til en, og det var sådan en MacBook, så begyndte jeg at græde. Var det en MacBook 35? Jeg ved sgu da ikke, hvad Hvad? fuck det er. Hvad på 35? Det er kraftigt mig hørt om før. Det er fandme godt klaret, eftersom den ikke Hvad engang er fanden er det kommet for en MacBook, Anders? ud. Det er jo det, jeg ikke ved, jo. Man, fuck, hørte du 35 i den sætning? Det er fordi, jeg er lidt hørehæmmet. Og hvis det er mig, der rammer jer, så er det fandme slemt. Tiskis, Det bro. er faktisk rigtig slemt. Det er faktisk rigtig slemt. Rigtig slemt. Så dårlig stil, det der. Fik chok. Altså Mads, du er så fed, du er. Altså med push-action er normalt. En normal med push-action der! Eller hvor han er? Lige til højre. Lige til højre. Okay. Jeg ved det. Det er svært, lige til højre! Så er jeg i gang med, mand. For helvede. Eller gutter, min mor hun siger, at jeg skal slukke, fordi ellers så hun vil have mig til at spise den. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved ikke, om det er sådan noget klamt noget, der hedder grøntsager. Nej, jeg skal bare spise koldskål. Jeg ser på det ikke, det er en sengetid. Nej, Men fuck har sengetid klokken 9. Jeg skal... Mig? Jeg sværger, jeg skal ud og spise fucking koldskål.